Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Vi er ved Heisager Strand. I dag står det på debutdyppet for isfuglen for Lloyd, så det ser jeg frem til. For de rutinerede, 20-40 sekunder kan man opholde sig i. Dem, der ikke er så rutinerede, der vil jeg sige 10-20 sekunder, så er det hjem igen. Jeg er jo en af de rutinerede herre, så jeg tager gerne mellem 20 og 40. Så er der også, nogen kan godt lide det med hue. Jeg har jo sådan en fin hjelm, fin hårpakke, så det behøver jeg ikke. De gamle siger jo, at de bliver 10 år yngre ved at hoppe i her, ikke? Så jeg er ikke så gammel endnu, men jeg har lige ramt de 30 år, så jeg tænker, at hvis jeg skal holde mig ung og skarp med de unge knejde i Sønderjyske, så skal der andre midler til, så det må blive vinterbadning. Det er første tur den her gang. Hvorfor har du ventet til den 23. januar? Ja, det er lidt skuffende faktisk. Vi har en cheftræner, som har valgt, at vi skal træne helt sindssygt her i opstarten. Så når jeg har kørt hjemmefra, er det mørkt, og når jeg har kørt fra træning igen, så er det mørkt. Og der synes jeg ikke rigtigt, det har tilladt, at jeg skulle hoppe i vandet der. Så det er ventet til dagen i dag, hvor vi kun har haft én træning. Det var koldt. Jeg troede, jeg var bedre faktisk. Men ja, første gang. Nu er vi i gang, ikke? Som man siger. Det er min preseason her for vinterbadningen. Så det skal nok blive godt. Hvornår skal du ud igen? Ej, jeg tænker faktisk, nu ser de næste par dage ser faktisk rigtig fine ud i forhold til træning og også måske en fridag. Så jeg tænker, jeg skal ned og ramme en gang her i weekenden også.